ekspeditionen. Goddag, så laver vi lige noget ekspedition. Her. Vi er Minecraft ekspedition version 2,2. Ja. Vi skal ud og finde os Brucewood. Bruce, og jeg lægger på man til lige for tiden. Mikkel, det kunne egentlig være meget sjovt. Så sådan, i det her, der er der jo næsten ingen, der leder endnu efter noget. Så det kunne være meget sjovt bare at bygge sådan et hul nedad. Altså sådan, man bruger det, og sådan hemmelig indgang og sådan noget, så bruger man ned under det. Jeg løber rundt. Nå, der kommer også nye jungler i den næste update. Altså jungleting. Altså der kommer uden alt det her. Og så er det sprucewood, der er store træer. Og så kommer der også jungleområder, hvor det kun er de små jungletræer. Fedt. Kom med og hakke på mange nye biomes. Ja, og jeg lægger ekstremo. Min computer er bare pissevarm. Ved du hvad, Mikkel? Jeg bliver totalt farmerkælling igen. Det er jeg bare totalt meget lyst til. Vi skal bare have mega mange kakaobønner og alt muligt andet shit. Det får man vist ikke herbalist. Nej. Det skal man. Det er jo det samme som faren. Ikke på den samme måde, og jeg bliver nødt til at skifte tilbage til default. Too much lag. Ja, min computer har det ikke for godt lige nu. Den har også haft en hård weekend. Hey, det har den da. Den har lige pludselig fundet ud af, at den skal spille Pokémon. Hvor vi måske kunne lave noget random gaming, hvor vi begge to sidder alene og bare... Slapper. Ja, som vi gjorde lidt tidligere. Ja. Det er Pokémon Red Fire. Og jeg mener, det er generation 3 Pokémons, der er med i. Okay, min computer er edderhakken varm. Sidder du med den? Nej, jeg har bare... Nå. That's the way. Aha. Jeg kan ikke finde dig. Aha. Nå, men jeg I'm right behind you. I don't like it. Problemet er bare, at jeg kan ikke rigtig voldtage dig med det her skin her. Det ville altså også være fedt, hvis der blev tilføjet køn i Minecraft. Og så man kunne få små babyer. Ej, det kunne være sjovt nok sådan at starte op som en lille baby, og så har man en familie og sådan noget. Og så bliver man gammel og sådan noget. Nå ja. Og selv få børn og sådan noget. Ja, og man kunne selv bestemme, hvilket køn man var, og så var jeg Simon, med hvidt skin. Nej, jeg har fundet et lille hus og sådan. Hvor jeg kan se dit, jeg synes jeg kan se dit navn, jeg synes men jeg det er blevet refildet. Ja, men jeg tror måske jeg har været her, fordi jeg har været løbet ret meget rundt, vil jeg gerne lige sige, i weekenden, når du kommer ikke til at kunne følge med resten af det. Det er her vi er. Okay. Har vi ikke sådan en hjemme på en af vores oven? Det tror jeg ikke, nej. Så tager jeg til spawn og køber en. What the fuck er der sket her, mand? Der er hakket mange portaler. Yeah. Nå, men jeg tror ikke det er den her vej, så prøver vi til home igen. Brugte du home eller FO? Home. Ellers ville jeg være kommet hjem før dig. Nu tror jeg ved hvorfor jeg lægger. Hvorfor? Jeg sidder jo på Skype på den store. Jeg er vant til at sidde på Skype på den lille. That little shit. Men jeg tænker, vi laver sådan en fælles faction for venner, der kommer ind og sådan noget. Var det ikke det, vi blev enige om på et tidspunkt? Jo, at vi inviterer venner ind, og subscriber, hvis I vil være med, så skal I bare skrive YT-kanal herinde, så kan det godt være, I kommer med. Altså hvis I finder den her server, det er Groove World, det skal I siges. Og I skriver vores fulde YouTube-navn og vores navne. Vi skal kende vores navne, vi siger dem ikke, I skal prøve at gætte dem. Simon. Vi har sagt det meget. Så har vi? Ja, det gør vi hele tiden, som lige før. Det gjorde vi da ikke, Mikkel.
Fail, Simon. Det var faktisk med vildt, kunne du køre det? Jo. Det var ikke hvid. Det var ikke os. Det var ikke mig. Det var kun lidt mig. Fordi jeg er så retarded. Var det heroppe, du var for at få blå uld? What? Vi har sgu da ikke noget blå uld. Jo, det er vores kiste. Nå, det her sted. Det har jeg rapet for alt, hvad der var værd, man kunne rape. Næsten. Alle de steder, hvor man ikke kunne komme hen og sådan noget, ikke? Man kunne komme hen alle steder, man kunne... Jeg fandt Bruce! Hvor? That way, alright. Gør din økse klar. Gør økse klar. Jeg tager det høje træ, et af de høje træer med... Tree fælder. Tree fælder. Hvis du bare begynder lige så stille, bare hugge træ, så tager jeg lige det her kryds med den. Simon, lad mig gøre det. Det er for sent. Jeg har jo fortune. Ja, der er sikkert meget nu. Nå, så gider vi ikke til at... Det kan vi tage bagefter. Vi skal finde det her. Nej, det er vist en meget, meget lille grotte, tror jeg. Der var der ikke noget kul. Jeg fandt i hvert fald lidt til et lille sted, hvor der var lige nærheden. Ja. Der var ikke mere kul i den. Der er noget her. Boom. Det er bare her. Wait. Boom. Okay, der var ikke mere kul dernede. Hvor meget mad har du? Jeg har lige lidt brød nu. Men jeg tager ikke noget. Jeg tager lige hummer og laver også en masse brød. Ja, kan du ikke også lige... Jeg har en masse, hvad hedder det nu? Jeg laver bare lidt crafting table med spruce. Mikkel? Ja. Kan du så ikke også lige... Hvis der du tager home, kan du så ikke lige tage over til jungle... Eller skal vi tage sammen over til jungle biome, og så skal vi lige have en masse træ derovre. Fuck, vi skal have mange forskellige farme. Og noget shit. Sådan der fik jeg lige 26 brød. Jeg kan virkelig ikke fordrage folk, der glemmer at hugge hele træet. Ej, men det er bare det værste på servers. Ja. Folkens, hvis I vil være med i vores faction, så skal I altså fælde hele træet. Og I skal også bygge jeres eget hus. Ja. Men man starter jo med lidt power, og så kan vi lige claim et område, som de kan... Det er kun os, der er officers, eller venner, folk vi kender i virkeligheden. Og kender godt. Ja, din lille søster måske. Ja. Måske. Det vil hun nok. Og vi kender kun folk, hvis de ikke har været aktive i over 2 uger. Og måske hvis Nillerpiller kom ind. Nillerpiller. Ja. Fra vores klasse. Nå, niller! Makrel! Ja, makrelsalat. Nillerdiller, som han gerne vil kaldes. Nå, men hun er kommet lige ind. Det synes jeg egentlig kunne være sjovt. Nå, lille bitte Connor. Ja, lille bitte. Nå, det begynder at blive nat. Det måske skulle vi tage at komme hjem, eller skal bare hugge hele natten, og så beskytte os selv samtidig. Vi kan hugge indtil vi er ved at blive totally raped. Jeg har en skål med, så jeg graver mig bare ned under jorden, når det er. Altså, man ved, hvornår man er ved at blive totally raped. Prøv at se, Mikkel, igen. Det er det andet træ, jeg har fundet. Vent, nej. Og hvad? Er mit tree filler refreshed? Jeg skal lige tjekke. Det dårlige er med tree filler, man skal trykke på en blok, for man kan se, om det er refreshed. Hvis du højreklikker, så står det der ikke bare som ved de andre. PS. Det gør det for mig. Hvis du bare højreklikker. Ja. Nå, jeg skal klikke på en blok. Ja, det skal jeg også med mining og sådan noget. For at den viser, hvor lang tid der er til. Ja. What the fuck, det skal jeg kun gøre med 3. Alt andet, hvis jeg højreklikker, så står der You are too tired. Wait that second before you can use it again. Og hvis du gør det på et bestemt tidspunkt, så står der
that now seconds. Ja. Det er mega sjovt. Ja, og også med, hvad hedder det? You can use it now. Ja, bare sådan. Ja, hvorfor gjorde du ikke bare, så jeg kunne bruge det, i stedet for at skulle til at skrive det lort? Hey, Mr. Zombie! I would like to kill you. Oh, and your friend... You are dead and you're dead. Oh no, stop burning. Die, spider. Nej, du skal ikke tage mit string. Det er mit string, her zombie-dumpy. Giv mig dit XP. Det er det, jeg er ude efter. Jeg gider kraftedeme ikke jeres rotten flesh. Det har jeg allerede 38 af. Og det kan man ikke sælge. Endermand. Bare brug det som brændstof. That's my Enderman. Og så teleporterer den, fordi den hele tiden bliver skadet. Det er så irriterende. Jeg blev lige skadet. Nå, skidt fedt. 45. Creeper! Der så jeg godt, hvad vil du? Hey, der er et hus. Kan man gribe sig ind i det? Bare for sjov. Bare for at ødelægge en lille barnedrøm. Det var mit drøm. 2 creepers. Yeah. Hey, Mr. Spider! I like to kill you. And your best friend ever. I am your best friend ever. Oh yeah. Puha. Det var bare et klamt hus med mixet træ. Hvorfor efterlader Simon? Prøv at komme herop. Det her, det får du endnu mere spat af. Lige bag dig. Kom herop. Det her får du endnu mere spat af. Der er en blok der, og der er en blok deroppe. Ja. Og så er det her. Altså, kan folk ikke bare fucking fælde hele træet? Hvis I skal bygge, så vi dømmer os ud for jeres byggekvalitet. Ja, hvor pænt det ser ud. Så det kan godt være, at I lige skal spille herinde noget tid, og lige få bygget et hus og sådan noget. Så kan det godt være, at I lige kan få lov. I kan få lov til at bygge lige uden for vores område, hvis vi kan claim noget igen, og så lige... Jeg må mega gerne, kan de lige få lov til at lave en faction, lige hurtigt claim og sådan noget. Min brød! Min Ej, brød! jeg har kun 8. 7. 6. Simon, så kom her og tag noget brød! Yeah, brød! Mad! Nu lyder jeg bare smille en barn, der aldrig får mad. Ja. Din taler. Det er egentlig sjovt. Neandertaler var jo også mennesker, men vi er jo homo sapiens. Du kan se dig homo. Jamen, den menneskerace vi er i lige nu, den hedder fucking homo sapiens. Du kan se dig homo. Folkens, han kalder mig homo. Slå ham. Ja, slå mig. Hey Simon. Jeg har egentlig glemt, hvem det er, der er i min faction. Eller er det dig, der leder faction egentlig? Ja. Jeg vil være leder! Nå. Jo, jeg vil. Mig 3. Nu tager jeg bare det her. Ja, det er fint nok. Det er bare skal komme og tage det fra dig. Simon, jeg har det enchanted sværd og de rustning. Ej! What the fuck? Simon, vi kommer ind i safe zone. Ja. Jeg løber i safe zone. Jeg løber i safe zone. Jeg forstår virkelig ikke. Safe zone er ikke i nærheden. Eller spawner ikke i nærheden af her. Jo, det må den jo være, altså. Jo, man skal løbe et langt stykke, men... Powerby, hvor er det, vi har det fra? Ja, de lyder kraftedeme bekendt. Ja, ikke? Hey, Powerby, er du en YouTuber? Du er Creeper. Nej, Creeper. Don't explode. Don't explode right in my face. Just because I got a sword with knockback too. And then I jump out and jump scare you. Jeg kan virkelig ikke lide at vise safe zone. Jamen til gengæld kan man være derinde, uden at der kan komme monstre ind. Hey, der er et hus. Kan man gå ind i det? Ej. Nå, så går jeg da bare ind den her vej.
Altså, Hvad fanden er det Powerby er fra? Jeg kan virkelig ikke huske det. hvis YouTuberne ved det, så må I meget gerne fortælle det meget snart. Fordi vi vil kraftedeme godt vide, hvor Powerby er fra. Jeg kan ikke huske det. Det er mega frustrerende. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lyst til... Bare man kunne overføre, dem man subber over til ens anden kanal. Jeg har jo min Gmail til min telefon, som jeg så gerne gad bruge, men kan jeg ikke. Jeg gider ikke til at subbe alle de gode kanaler. Die motherfuckers, you will never catch me. Never. Ever, never have before. Nå, men jeg ved godt, jeg tager over jungle. Jeg bliver voldtaget. Mikkel, jeg tog til home, og så tager jeg over til... Jeg bliver voldtaget. Lækkert. Og der er også en person. Faktisk 2. Så vil jeg nok tage at komme væk. Ja, men nu bliver han voldtaget af monstrene. Og jeg er lige kommet ud i Wilderness. Nu skal jeg huske, hvilken vej det var, hvis var det ikke til skrub bagud? Jamen tak for helvede, mand. Men altså. Bare man kunne slippe for de fucking monstre. Jeg bare kunne huske, hvor det var. Nej, fuck dig, mini-zombie. Jeg kommer, Mikkel! Lorte creeper! Okay, mit swordskill, det... Jeg fik lige one hit, one kill. Mit swordskill er bare 69. Fuck dig, mand! Så var der en, der lige brugte, bue på mig. Så løber jeg altså bare. Fordi mad, det har jeg nok af. Og selvom jeg nok godt ville kunne se ham, så gider jeg ikke til det 4. Kunne ikke noget ikke at se, om han havde enchanted sværd. Fuck, nu er jeg spider. Men fanden var det en, du dræbte? En eller anden random dude med læderarmor, der kom hen til mig og prøvede at dræbe mig. Så one-hittede du ham næsten? Faktisk one-hittede jeg ham, men jeg tror heller ikke, han havde fuldt liv. Lige nu, der løber jeg altså bare. Og ude efter at komme ind i safe zone. Altså, jeg kunne jo bare sætte sprint på, men altså, nu cheater vi ikke, vel? Så bruger vi altså lige, fordi jeg gider ikke... Så blev jeg også kun lige nakket af 4 zombies, 2 skeletter og 4... Ja, så lukkede han. Yay, så slap jeg fra ham, så kan jeg komme hjem. Det lyder lidt som Jonathans navn, det der. Hvad er det Jonathan egentlig hedder? Jonathan 4, 7, et eller andet, mener der E. Nej, Jonah et eller andet. Jeg kan ikke helt sætte en finger på. Ja, han har brugt sit... Ja, Juni. Ja. Det hele er Juni faktisk. Så skulle hun vel faktisk kunne logge ind på hans bror. Hvis man finder den der Unidims der, ikke? Hvor alle Uni-logins står, så kan man kunne nakke hans bror. Ja, selvfølgelig kan man jo det. Fordi konen står også på. Ja, det gør den faktisk. Jeg synes til, hvis min mic begynder at larme, men jeg har sat min anden computer op. Er det dag, mon? Ja, det er. Jeg gider ikke rigtig ud, når det er nat lige nu. Lol, du er kun ish. Jeg er K. Jeg har så også bare nørdet det i weekenden. Der var jungle! Jeg kommer... Og Simon, vi skal snart tage ind den her episode, tror jeg. Ja, jeg skal bare lige have noget jungle-træ, og så skal vi tage sådan ja. Jeg laver kraftet med tree filler på jungle. Jeg tager det andet jungle herover. Og så tror jeg, vi har nok jungle, nemlig. Vi skal bare lade vinterfarm. Så kom der lag, mand. Ja. Oj! Hvor kom der en lag spike, mand. Mega. Og jeg har ikke plads til det på grund af det der fucking læderarmor. Han havde stone på sig. Jeg tror, han havde brugt Kid Kriger eller sådan noget. Men så havde han sgu da fået bedre armor. Fire Protection EV! Nå ja, det Kid
kriger, tror jeg faktisk. Eller også havde det Kit spiller. Det Nej, der fik du bare ikke lavet også. Eller, hvad var det egentlig, du får der? Har jeg plads til det? Ja, jeg har. Nej, det. Nej, det har jeg ikke. Mikkel, kan du lige... Nej, ved du hvad, smør lige nu til. Jeg dumper bare... Vi kan bare dumpe noget af alt det lort, vi har, eller sælge. Dirt, det kan jeg bare lige sælge. Kom lige her, ting. Slash hand. Gunpowder kan vi bruge. Ja, sådan da. Obsidian har vi ikke brug for. Det har vi ikke brug for. Det der har vi ikke rigtig brug for. Oak har vi ikke brug for. Redstone har vi ikke brug for. Sådan der. Kit spiller. Nej, der får du ikke læderarm, og så er det Kit kriger. Ej, det kan det ikke passe. Vi kan ikke bruge den der. Jo, det er Kit kriger, han brugte. Nå, ja, det kan jeg ikke bruge nu. Først Lang tid. Nej, faktisk kun 3 timer og 50 minutter. Ja, Simon. Okay, jeg skal være inde i 24 timer. Jeg har faktisk kun 11 timer og 45 minutter tilbage. Nå, nu kommer der en ny en ind. Ham der er også sjovt egentlig. Ham der gik ud. Nej, han hed sgu da M. Ja, det er nøjagtigt det samme navn, bare med J. Og M. Ja. What the fuck? Der kom en zombie pigman ind, og så kom jeg til at slå ham. Til slash H. Men skal vi bygge hus sammen egentlig, eller hver for sig? Jeg tænker hver for sig, fordi så har vi hver vores design. Ja, og så lave en sti mellem med gravel. Ja. Nå, skal vi slutte den her episode fra YouTube, Ja. så de slipper for os? Ja. Tak for det, fordi I gad at se med. Husk, Like, del og subscribe. og I må gerne dislike, bare I giver noget konstruktiv kritik. Konstruktiv. Skelet, det tager vi lige som slut.